Ja, goddag og velkommen hos Netcombi. Vognen jeg vil vise her, det er en Tandem Deluxe vogn. Den kan bestilles på to måder, som tvillinge klapvogn eller som en søskendevogn. Og den eneste forskel det er, at bestiller man den som søskendevogn, så får man en lift med til at lægge på bagsædet. Det regnslag, der er vist her, det medfølger. Der er ventilationshuller foran og bagved, og ligeledes i modsat side for at forhindre dug. Det beskytter rigtig godt og sidder med velcro i alle fire hjørner. Her foran er der en fodpose, som også fastgøres med velcro. Den medfølger også. Du har en benstøt her, som kan justeres i forskellige vinkler. Du har en sikkerhedsbøjle her, som også kan justeres eller helt afmonteres. Der er selvfølgelig en 5-punkt sele her. Du har en kalesje foran. Den kan vippes frem og tilbage eller helt afmonteres. Ryglænet foran har to positioner. Det er den forreste, det er den bagerste. Går vi her bag i, så har vi en stor kalesje, som beskytter godt, og med et lille vindue heroppe foran til at holde lidt øje. Her er den vist som søskendevogn, hvor man har liften placeret bag i. Den lift, der medfølger, vil jo normalt være samme farve som vognen. Den er her vist i sort. Det er en såkaldt blød lift, hvor siderne er bløde, men der er en trapbund i. Man kan så selvfølgelig lyne op her. Den kan bruges til to andre ting end en lift. Man kan tage bundpladen ud her, og der er så huller til scenen, så den kan bruges som en kørepose med sikkerhedsscenen i som klapvogn. Eller man kan åbne den helt op, så det bliver en form for skiftunderlag eller legetæppe. Bagved er der igen 5-punkt sele, og man kan justere ryglænet i forskellige positioner. Det her det er den øverste. Har man ryglænet i den øverste position, så er der god adgang ned til varekurven. Varekurven den er ret lang og dyb, så der er masser af plads i den. Man kan også komme ind til varekurven her i begge sider. Hernede bagved kan jeg vise den kraftige fodbremse, som blokerer baghjulene. Fodbetjent. Hjulene de er i kraftig plads, det er med til at holde vægten nede på et minimum. Der er kuglelejer i hjulene. Det er med til at gøre, at vognen er rigtig let at skubbe. En anden vigtig ting, jeg vil sige, det er, at der er punkterfri dæk for og bag. Så der har man ingen problemer. Hjulene tages af let ved at trykke på midten. Og igen, når de skal på, trykker, og den klikker fast. Foran har vi jo de forhjul, der kan dreje 360 grader. Det gør, at den er rigtig let at køre rundt med. Man kan også tage forhjulene af ved at trykke en pæl ind i bunden her. Der er mulighed for ved at trykke ned her foran, at de så kun kører lige ud. Det, der er specielt godt ved den her vogn, det er, at den er meget smal. Det er noget, man sætter pris på, når man skal ud og handle, eller hvis man for eksempel skal med bussen. Jeg vil prøve at slå vognen ned. Det gør også ved at trykke herop, trykke ind og dreje. Jeg trykker ind og vrider, og så kan vognen klappe sammen. Der er dog lige en børnesikring hernede, som skal vippes derind, og så kan stellet klappes ned på denne måde. Og fodstøtten kan vippes den vej ned. Sikkerhedsbøjlen kan vippes den vej ned. Og så fylder vognen ikke mere end en standard klapvogn.